Så skete det i dag. Mauser. Vi fik åbnet kassen. Der var 3 rifler inde i den nye model 25. Og som I alle sammen ser, så er det jo en ret trækker. Vi er meget imponeret over systemet. Kører meget let, meget nemt tilbage, så du kan hurtigt genlade. Der sidder lige her en lille sikring, og så kan du så trykke på knappen der, og så aflade i sikre tilstand. Den leveres med et 60-skuds magasin, eller tilkøb af et 5-skuds magasin. Og hvis vi tager Maxen model her, som er med justerbar og 60-skuds magasin, så leveres den til 16.500 kroner. Tilkøb på montage, kikkert, og der fås flere forskellige montager til den. Det kunne være en Picatinny rail, du kunne have den fastmonteret som den her, og en montage ligger kun i 895 kroner. Så er den monteret op med en Minox sigtekikkert i 2,5 til 10 x 50 med belyst sigte til 7.000 kroner. Så et rigtig fint sæt, men for lige at vise, hvad ellers vi kan få den i, så har I den i træmodellen her. Og sidst, men ikke mindst, så har vi den også i den syntetiske udgave. Lige nu kan vi levere den i en kaliber 308. Og inden sommeren, så kommer vi med en 300 Winchester Magnum. Og cirka i august måned, så kan vi få den i en 3006. Nu har jeg stået i jagtbranchen i 30 år. Jeg har sjældent været så imponeret. Det kører godt det her. Kig ind i butikken. Hej.